Her har vi en studentereksamensopgave fra august 2013, opgave 12. Og det er en opgave her, så vi kan se, hvor vi skal få oplyst karakterfordelingen i folkeskolens 9. klasses afgangsprøve matematik. Og den ser sådan her ud, hvor vi får karakteren her, så får vi andelen eller frekvensen oplyst. Så får vi at vide, der er taget en stikprøve i året efter i 2012, 9. klasses eleverne. Og så får man her nogle hyppigheder, altså antal i modsætning til andelen heroppe, for hvor mange elever, der har fået de forskellige karakterer. Og så er der en nulhypotese, som hedder karakterfordelingen i 9. klasse, er den samme som karakterfordelingen fra 2011. Og så skal man beregne med udgangspunkt nulhypotesen. Så det her er helt oplagt. Vi skal til at i gang med en statistisk testopgave, der har nulhypotese, og vi har ting, og vi har tabeller, og så skal vi lave en Kian-test. Og så skal vi finde ud af, er det en uafhængighedstest, eller er det en goodness of fit-test. Og da det er sådan, at den ene population heroppe, populationen af folkeskoleelever i 2011, at der kender man ikke antallet af elever, der har fået minus 3, man kender kun procentsatserne, altså frekvenserne. Og mens med den anden tilfælde, der kender man så faktisk det rigtige antal elever, der er hernede. Så er det sådan, at i og med det procentsatser heroppe, så er det sådan, at det er en goodness of fit-test. Det er sådan, man kan genkende en goodness of fit-test, det er sådan, at det ene population, der kender man kun procentsatserne. Og vi skal lave en goodness of fit-test, og vi skal starte med at beregne den forventede karakterfordeling for eleverne i stikprøven. Det vil sige, på baggrund af de procentsatser, vi har her, og vi antager, at de er rigtige. For det er det, vi gør, for vi skal antage, at karakterfordelingen i 2012 er samme som heroppe i 2011. Så skal vi regne med, at det er rigtigt, og så skal vi så regne ud, hvor mange, der vil have fået karakter minus 3, hvis det var rigtigt, hvis det i gennemsnit, hvis det var sådan, at 0,14% af eleverne, de får minus 3. Og så videre. Og for at gøre det, så starter vi simpelthen med at taste det hele ind i et regneark. Så derfor åbner vi de regnearket her, og tilføjer vi en liste her. Og i og med, at vi skal faktisk skrive en forældre karakterfordeling op, så er det måske meget godt lige, sådan det ser lidt pænt ud, at lige have karakteren, have en søjle, hvor vi skriver ned, hvad karakteren er. Så en søjle, hvor vi skriver op, hvor det er andel 2011. Og så skal vi sige her stikprøve, fordi den kan vi også sætte ind for 2012. Og så skal vi måske også lige have en søjle her med det, hvad man forventer i 2012. Så vi også ligesom ved, hvad det er det, vi skal regne ud, hvor mange man forventer i 2012. Og så laver vi her en søjle her. Skal karaktererne, dem vælger jeg at sætte ind i nogle anførselstegn. Jeg laver så et lille anførselstegn, gåseøjne, så jeg kan sætte dem ind her, for det er bare en tekst. Jeg skal ikke til at regne gennemsnitlig karakter ud og sådan, så jeg kan bare opfatte dem som tekst. Jeg kan skrive hvad som helst af tekster, det er så meget rart. Hvis man skal ind i en spare, så jeg kan også få lov til at skrive 00, som faktisk bliver stående som 00, og ikke som bliver ikke bare på grund af til 02. Sådan der. Skal altså karakteren ind her. Her taster jeg så de observerede andele ind, og det vil sige, at jeg taster 0,14 ind, og jeg vælger at sætte det i parentes, fordi at, så får jeg ikke en spire til lige pludselig runde af til alt muligt andet, har jeg opdaget. Hvis man sætter de her procentsatser i parentes, så bliver de bare stående, som de er. Og husk at sætte kommatal på, og husk at sætte komma 0 ind. Så siger vi det, så holder en spire pænt. Så skal vi have tastet, hvor meget man observerer i stikprøven. 30 her, og 68, og det gør jeg så lige her, og så snyder jeg ligesom i tv-køkkenet. Så har jeg tastet alle værdierne ind fra før af, og nu er jeg bare lige illustreret det, jeg sagde før. Man behøver altså ikke skrive parentesen, men hvis man bare skriver 5% her, så kan se, så laver den om til en 20'endel, hvilket ikke ser særlig pænt ud. Men hvis derimod skriver 5% så laver den det som 5%, så det ser noget pænere ud. Nu skal vi jo over og have skrevet, hvad vi har gjort. Det skal man jo altid huske at gøre inde i Inspire, så det starter vi lige med at gøre her. Så vi starter lige med at skrive, at har indtastet andelen af elever, som fik indtastet andelen af elever, indtastet karakter, bruger vi ordene for opgaven, det er altså godt. Indtastet karakterfordelingen for 2011, og observeret hvad fordelingen stikprøve i 2012 i regner, ikke? Så højere her, ikke? Sådan der. Så indtil så skal vi kontrollere lige for stavefejl. For tastefejl, fordi man laver sådan noget, så laver man simpelthen nogle tastefejl. Så det må vi bare konstatere. Kontrollere for tastefejl. Så det er det, vi gør nu her, så siger vi
samlet andel af elever. Og det ved vi jo godt skal i 2011. Altså vi ved godt, at vi summer alle elever procentsatserne op, så skal vi meget gerne på 100. Og det gør vi så lige her, bare lige for at sikre os, at vi ikke laver en tastefejl. Så vi siger summen her, og så skal vi summe den, der hedder andel. Og for når man skal finde sådan en besværlig variabel, så er det godt at gå ved var her. Så har vi alle vores variabler, så siger vi så, at vi skal summe andelen af personer her, sådan der. Det skal gerne give 1 sammenlignet 100%, så den er okay. Og det kan også være rigtig god idé at summe antallet af elever, som der var i stikprøven. Det plejer typisk at være opgivet i opgaven. Her er det 1000 elever. Det er den faktisk ikke i den her opgave. Der står faktisk ikke mange elever der. Men normalt vil man kunne kontrollere det op mod opgavens tal. Nu kender vi bare ikke. Nu kender vi ikke optallet af elever, så derfor er det ikke en kontrol. Så må vi lige lave vores tekst, så den passer. Altså samlet antal elever i stikprøven 2012. Ikke? Det er så 1000. Ikke? Og de tal får vi faktisk brug for lige om lidt, så det får vi brug for her. Og så stod der heroppe, at vi så skal udregne den forventede karakterfordeling. Vi skal sige, at vi skal regne ud, hvor mange der har fået minus, hvor mange vi forventer, der får minus 3, og hvor mange forventer for 0,0. Så jeg synes, det kan være rigtig godt at prøve at bare lige give et enkelt eksempel på, hvordan man gør det herinde i ting. Forventer, at der er, skal vi regne ud, hvor mange der får minus 3. Så laver vi sådan en matematikfelt, hvor vi regner ud. Og hvad gør vi så her? Så har vi så selvfølgelig de 1000. Og så tager vi så simpelthen det samlede antal i stikprøven. Og den ganger vi så med andel, der fik 3, der fik minus 3. Og nu skal vi komme til at skrive lidt i matematikfelt, var det en fejl eller fjollet. Så gør vi det bare her gang. Så sætter vi så det samme antal elever i stikprøven, det var 1000. Så skal vi så gange med andelen, som er 0,14%. Og så regner man så ud, og så forventer man altså i gennemsnit, at der skulle være 1,4 elev, som fik minus 3. Vi kan så se, at det rigtige tal faktisk er 30 heroppe. Så det forventer der får minus 3 i 2012. Og har udregnet forventede værdier for de andre karakterer. Karakterer i tabellen til højre. Og det er så på tilsvarende vis. Så det er så meget godt. Så man skal lige vise, hvad jeg har gjort, og så gør vi bare fuldstændig med til herover. Og så går vi lige herover og siger, her gør vi så regnestykker. Hvad gør vi så herinde? Jo, det skulle gør vi bare 1000. Det er jo fast tal, det skal vi gøre hver eneste gang. Og så skal vi gange med procentsatsen, altså andelen, de 0,14. Det vil jeg altså gøre på den her måde, så jeg trækker den herover. Så jeg får den stående her som en cellereference B1. Og så regner den så ud her, når jeg trykker Enter. Hvor er den gør? Til 1,4, ligesom jeg fik før. Og så er ideen så den, hvis jeg går op og kopierer her, og så med Shift nede, markerer og så går jeg til at markere resten, og så siger jeg Command V, og så Command C, og så for at kopiere, så derefter Command V for at kopiere det ind. Jeg ved ikke, hvorfor den ikke vil det. Det vil den ikke her. Så kan man kan også tage her, med busetassen, så kører ned her. Når man har fået lavet den om til et. Ikke sådan der, men når den bliver sådan et kryds her, kan man også bare tage helt ned. Så vi kan altså se her, at vi forventer, at der er 74,3, der får 0,0, og der er 109,6, der får 0,2 og så videre. Det har vi så fået herovre. Det er så regnet herovre. Så har vi faktisk, har vi løst hele æren. Beregn med udgangspunkt i nulhypotesen, den forventede karakterfordeling for elevernes stikprøve. Det har vi gjort. Det skal man gøre altid, så æren er lavet med sådan en forvirring, fordi altid når man skal lave en kursus og fit test, skal man starte med at regne de forventede karakterfordeling. Forventede værdier, det har vi så gjort her. Så undersøger vi på et 5% signifikationsniveau, nulhypotesen kan på tilsvarende. Undskyld. Og så kan man, skal jeg sige, man kan altså også lægge den ind her. Hvis man endelig vil, så kan man også lægge den ind som en tabel her. Men det behøver man ikke, efter min mening ikke. Og så skal vi så sige, så tager vi så de forventede her i 2012. Så vi enter, og så får vi så de forventede værdier her. Så kan man også sætte den ind her. Så tager vi den næste af dem. Så skal vi lige op og se, hvad skal vi gøre i den næste prøve her. Der skal vi så undersøge på 5% signifikansniveau 0 hypotesen kan forkastes. Så skal vi lave en goodness of fit test. Så siger vi så udføre en goodness of fit chi-square test. Og det gør vi så her i et matematikfelt.
Og så går vi op og finder en værktøjslinje. Det kan vi simpelthen finde herover. En værktøjslinje herover. Og så beregninger. Og så skal vi ned under statistik. Og hele vejen til statistiske tests. Og så skal vi have fat i en key anden fordeling. Og det var goodness og fit, vi skulle lave. Altså hvor godt den passer til. Og den observerede liste her, det er den observerede liste, det må være, hvor mange elever der er i den rent faktisk var i 2012. Det er stik 2012. Den forventede liste, det er så den, der hedder forvent med 2 R fra 2012. Og så kommer vi til den sidste størrelse, som er antallet af frihedsgrader. Og det er simpelthen sådan, at antallet af frihedsgrader, det er en mindre end antallet af observationer, vi har. Så vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 forskellige karakterer. Så antallet af frihedsgrader, det er 7 minus 1, altså 6. Man kan også bare skrive 6 her. Og så skriver vi sådan her, så udfører den antallet af frihedsgrader. Se, hvor det er 6. Vi skal måske nok lige skrive her med, dem her, 7 minus 1, 6 frihedsgrader, da der er 7 forskellige karakterer. 7 forskellige karakterer. Skal jeg sige observationer, ikke? Altså, det er så mange observationer, vi har, ikke? Lad os bare sige 7 forskellige karakterer, det tror jeg er nemmere at forstå. Og så har vi så her vores goodness og fit test, så har vi udført vores key anden test, og vi skal sandsynligvis nu til at konkludere på baggrund af den, undersøge på et 5% signifikansniveau, om nulhypotesen kan forkastes. Så skal vi ind og se på vores p-værdi. P-værdien her er 1,134 gange, så står der e i minus 125. Det betyder jo, at den her det betyder jo, at p-værdien er, der skal flytte kommet 125 pladser til venstre, og det betyder ekstremt lille p-værdi. Mistænkeligt lille vil jeg nærmest påstå, men det er den. Så det tyder på, at der er for, at vi kan forkaste nulhypotesen. Så lad os lige tage B'en her. Så tager vi her B'en. Der er p-værdien. Og så da p-værdien er så lille, så det er nærmest ikke til at skrive den op på en fornuftig vis, så lad os lige gå op her i variablerne, og så se, om vi kan finde p-værdien her. Stat p-værdi her, p-val, p-værdien, og så skriver jeg her mindre end 5%, så hvad enter, så skriver den true. Så da p-værdien er mindre end, og de 5% det var med signifikansniveau, ikke? Niveauet på 5% kan nulhypotesen forkastes. Så læg mærke til, at jeg bruger ordene op fra opgaven af, at de spørger mig, om nulhypotesen kan forkastes, så svarer jeg, at den kan forkastes. Hvis jeg lige vil give lidt bonusinformation hernede, det er ikke noget, man bliver bedt om til eksamen, men som en lille bonus, ekstra ting kan man sige, det vil sige, der er belæg for at karakterfordelingen, så skal man så op og ind op. Her kigger man her, karakterfordelingen ikke er den samme i 2012 som i 2011, så altså nulhypotesen er forkert. Der er så belæg for, at den ikke er det samme, det vil sige, at der er belæg for, at karakterfordelingen i 2012 er anderledes end i 2011 på et 5% signifikansniveau. Men jeg skal selvfølgelig sige, hvad det er for et niveau, man arbejder på. Men i det her tilfælde, hvor p-værdien er så lille, så er næsten ligegyldigt, så er de fleste praktisk anvendelige p-værdier, der vil man altså signifikansniveau med jo få, at det er faktisk for rigtigt. Bemærk lige tricket her med, at hvis man har en forære med de her, og man er svært ved at aflæse, om den er større eller mindre end 5%, så kan man altså herinde i Inspire, som jeg skriver, bare skrive stat p-val mindre end 5%. Det kommer med true, og så kan man jo se, at det er rigtigt. Hvis den havde været større end 5%, var den kommet ud med false. Så det var det.